Hej YouTube, nu er jeg lige ved at... Min fætter har nu vist mig et spil, og det skal jeg lige prøve at vise jer. Jeg har lige siddet og spillet det her i dag, og det er altså et virkelig kedeligt spil, men på en måde er det sjovt. Cookie Clicker hedder det. Trykker man der. Og jeg har spillet det lidt, så jeg får 11.996,4 cookies i sekundet. Så man kan købe alle mulige ting her. Jeg har købt så meget, så jeg får alt muligt. Prøv at se, hvor meget jeg får i sekundet. Mega vildt. Han er mega vildt bra. Mega. Jonas, gå væk! Og det er så bare min lille fætter. Ikke ham, der har vist det her. Ham, der har vist mig det her spil, han er taget hjem. Det er mig, der har vist ham det der. Nej, Jonas, gå nu væk. Jeg vil gerne have en videooptagelse. Ja, det er jeg faktisk, Jonas. Nå, det var bare det, jeg skulle vise. Men har sidste prøvet at se, hvor vildt hurtigt det går med cookies. Er der film på? Ja, Jonas, det er der. Undskyld, det er bare min fætter, der er lidt irriterende lige nu. Hej, YouTube.